vigtig dag. Og vi har alt ret til at bruge vores fucking stemme hele tiden. Og vi som danskere, vi skammer os over, hvordan vi har sendt penge til Israel. Vi skammer os over. Og derfor så bliver vi til at holde det her flag, mens vi afslutter den her koncert. Okay? Thanks for football stage.